Jeg har fornappet en savværk igennem min bror. Han fik et as i fætter, der har fundet as i mor. Og jeg sagde, ho, og det klinger. Der er begyndt at have 10 fingre, du der, du. Ho, og det klinger. Jeg holder 10 fingre, og nu har jeg kun hjem. Jeg begyndte som stik i rent, dreng, ligesom min bror. Ligesom hans fætter, der fik høvel af sin mur. Og jeg sagde, ho, hvor det klinger. Der er begyndt at have 10 fingre, du der, du mindst. Ho, hvor det klinger. Der holdt 10 fingre. Men nu har jeg kun hjem. Og først fik jeg 5, så fik jeg 10 kroner i time. Og det var vældig fordi jeg sagde, ho, hvor det klinger. Der er begyndt at have 10 fingre, du der, du. Du har 12 eller 14. Jeg holdt 10 fingre, og nu har jeg kun hjem. Så kom jeg over kort, og det var del med hårdt. Men i en weekend, der var vi nogle stykker, der tager ud og arbejde sort. Så jeg sagde, nu er det klinger. Der er begyndt at have 10 fingre, så du har 12 eller 14. Nu er det klinger. Jeg holdt 10 fingre, og nu har jeg kun hjem.